Når man har en lungesygdom, så er træning vigtig, fordi at man får mere overskud i hverdagen, man får bedre humør. Og det ekstra overskud, det kan komme af, at man får en bedre udnyttelse af ilt i kroppen. Altså det vil sige, at den ilt, du får ned i lungerne, kan du bedre udnytte ud til dine muskler. Når man skal i gang med at træne, så er det vigtigt at starte i det små. Det kan være uoverskueligt, hvis man allerede tænker og planlægger, at man skal have flere timers træning om dagen eller om ugen. Så start en små skridt, gåtur eller cykel på arbejde, tag trapperne i stedet for en elevator. Når man er på arbejde, så er nogle gode øvelser at lave, når man er lungesyg, f.eks. vejrtrækningsøvelser. En vejrtrækningsøvelse, den går ud på, at man trækker vejret igennem næsen langsomt. Og mærker, hvordan luften rører helt ned i lungerne, og man ånder ud derefter. Sådan en øvelse er rigtig god at sætte fokus på vejrtrækket i, så man ikke trækker vejret alt for overfladisk. Det er godt at få luften helt ned i lungerne. Når vi bruger vejrtrækning bevidst i vores træning, så får vi bedre ilt ud til musklerne. Hvis du har en hverdag, hvor du arbejder på kontor, så kan det være en god idé at have en flaske vand ved siden af sig. Den kan du bruge som en håndvægt til at lave øvelser for armene. Det kan også være en god idé simpelthen bare at rejse op en gang imellem, hvis du er hævet sænkebord, og stå og bevæge dig lidt. Det vigtigste er, at man får bevæget sig godt igennem. Hvis du har et mere fysisk arbejde, så kan du prøve at integrere nogle af de her lungeøvelser under dit arbejde, som for eksempel vejrtrækningsøvelser, hvor du fokuserer på at trække vejret korrekt, eller du kan lave en udspændingsøvelse eller nogle rul, skulderrul for armene, så du får bevæget din overkrop godt igennem. Hvis du synes, du bliver udfordret på din nuværende træning, og begynder at mærke, at du ikke helt kan det, som du kunne før, så er det vigtigt at tage udgangspunkt i dig selv. Hvis du oplever, at du bliver træt eller får åndenød i løbet af din træning, så vent med at snakke, hvis du træner sammen med andre til efter træningen. En anden ting det kan være, at man kan dele sin træning op, så i stedet for at træne 30 minutter eller 60 minutter på én gang, så er det en god idé at dele den op hen over tid, hen over dagen, så man kan lave noget om morgenen, som også kan give energi til arbejdet, og lave noget om eftermiddagen, og slut på aftenen, så kan man eksempelvis lave nogle vejrtrækningsøvelser eller lungeøvelser, så man ikke skal have pulsen for højt op, inden vi går i seng, for det kan gøre det svært at sove. Du kan få din træning ind i en travl hverdag ved at systematisk at sætte den ind i et skema. Så ved du præcis, hvornår du skal og hvad du skal lave. Det gør også, at du mentalt forbereder dig bedre og har en aftale med dig selv, som er svær at bryde. Desuden så ved du bedst, hvornår du har mest overskud i løbet af en arbejdsuge end nogen andre. Så lav aftalen med dig selv og få den skemalagt.